Hun er den kommende Picasso. Det stod der om Inka Sigel i den blå bog, der blev skrevet på Duborgskolen i 1987. Allerede dengang der så hendes gymnasiekammerater, hvor det bare henad med hende. Inka Sigel er sydslesviger, har sit atelier i Odder syd for Aarhus, og her er vi på besøg hos hende. Hvordan kan det egentlig være, at du havnede i Danmark? Efter studentereksamen, så var det egentlig det mest naturlige valg for mig. Jeg har altid følt mig meget hjemme i det danske. Og så søgte jeg om optagelse på et studie i Danmark. Og så mødte jeg min kæreste, nuværende mand, og vi har været sammen i over 30 år. Så jeg blev også i Danmark. Men det var meget naturligt for mig. Min søster, hun gik faktisk til München, så der er jo begge muligheder efter sådan en studentereksamen. Og du er medlem af Grænselandsudstillingen, som er en kunstnersammenslutning med både danske og tyske kunstnere. Hvad betyder det for dig at være medlem af Grænselandsudstillingen? Det er meget betydningsfuldt for mig, fordi det er jo, altså, for det første har jeg været med i rigtig, rigtig mange år, så jeg kender mange af dem, også personligt, mange af kunstnerne. Men jeg har jo begge modersmål, så jeg kan tale med både de danske og med de tyske. Og jeg har for eksempel besøgt Elmar Jakob og Menno Fahl her i april i Berlin, og hver især gik rundt med dem en dag og oplevede deres liv og deres kunst og deres måde at være på. Men samtidig har jeg også stærk venskab til Alfred Friis, som nu er afdøde, men også, hvad hedder han, Aage Schmidt. Som begge er danskere, eller bare danskere. Ja. Som er besøgt i Gilleleje og sådan. Altså, det er både, det kan man sige, det er lidt personligt, men også det faglige, fordi der er også noget faglig udveksling mellem den danske og det tyske. Men jeg er meget hjemme i det der, fordi jeg er en af de få, der taler begge sprog, og så føler jeg, det er meget naturligt for mig. Jeg glæder mig hver år til at være med. Og vi har faktisk jubilæum i år. Hvad giver det så dig, at du både har noget dansk og noget tysk i dig? Det er min identitet. Det er min identitet. Altså, jeg har de to modersmål. Det tyske er det første, og det danske er det næste. Så alle sprog, de går gennem det tyske. Når jeg er i Tyskland, så føler jeg mig dansk. Og når jeg er her, så føler jeg mig tysk. Jeg har faktisk bibeholdt mit tyske statsborgerskab, mit tyske navn. Og jeg faktisk tror, jeg drømmer på tysk stadigvæk, selvom jeg taler så dansk, som jeg gør, og har en dansk familie, og har to voksne døtre, der er danske, lever et dansk liv. Men det er den der tosprogethed, der er min identitet. Det kan ikke være anderledes. Jeg kan ikke vælge det ene fra, frem for det andet. Det er der, jeg er hjemme, tror jeg, i de sydslesvigske virkeligheder. Ja. Ja, rigtig sydslesvig, ja. Og du er i gang med en opgave for dit gamle gymnasium, Duborgskolen. Ja. Kan du løfte sløret for den opgave, du er i gang med? Lille smule, måske. Ja. Nej, det er en meget, meget ærefuld opgave, jeg har fået der. Den er meget autentisk, fordi den er en del af min egen historie. Jeg skal viderebringe nogle af... Der er nogle historiske ruder nu i dag i festsalen på Duborgskolen. Og de går til 1945-50 der. Og der skal jeg viderebringe historien fra 1950 til i dag. Og det bliver jo altså nogle udklip, jeg tager i de forskellige temaer.
som jeg så skal visualisere med glas, glasmosaikker, gammelt antikt glas, som bliver samlet med bly, og som skal forholde sig til den kontekst, festsalen er i, både i farver og former, hvor jeg har valgt nogle elementer fra de gamle ruder og overføre dem i de nye ruder. Buen fra det gamle borg, Dueskolens gamle borg, og nogle cirkler og sådan noget. Og så mit eget maleriske sprog, kan man sige, natursproget. Nu er hele festsalen også lavet i sådan en nationalromantisk stil, kan man sige, det var den tid. Så det passer egentlig meget godt ind, tror jeg. Jeg håber. Ellers så, altså hvis jeg skal gå lidt nærmere på de enkelte ruder, så den første rude vil være lidt mere konkret, hvor jeg tager udgangspunkt i Dueskolens og sydslesvigsk historie med tilslutningen, to store tilslutninger, der var til Sydslesvig og København-Bonn-erklæringerne og fra krig til fred. Og så også har jeg en idé om, at jeg vil visualisere den anerkendelse ved at lave noget med hupåsætningen og Neptunbrønden og sådan noget, så eleverne på skolen også kan genkende noget af deres historie i de ruder. Og den anden rude, den vil være mere abstrakt i tilgangen. Du har jo selv som gymnasieelev på Dueskolens side, der sunget morgensang inde i festsalen. Hvordan er det lige pludselig at nu skulle lave en udsmykningsopgave til lige nøjagtigt den sal? Det er både skræmmende, men også meget, meget, meget spændende. Det giver mig virkelig en forståelse for, hvor stor en opgave det er. Altså, jeg er jo gået på skolen fra 81 som 7. klasse gymnasieelev der til 87, og jeg lavede studentereksamen. Så jeg har virkelig siddet og kigget meget på de der ruder, og på det smukke glas, og de fortællinger, der ligger i det. Og det vil jeg jo prøve at videreføre. Altså jeg vil prøve at læne mig op ad det, så godt jeg nu kan, med al den respekt for det, der allerede er, vil jeg prøve at give mit bud på det. Og så jeg har jo en bedste glasmester at arbejde sammen med, Per Hepsgaard fra Præstø, som arbejder med det ypperste af dansk og også tysk glaskunst, som vi har. Altså, så det er dejligt, han laver det med mig. Så det er ham, der blyindfatter selve ruden og sætter det op og så videre. Det er hans værksted, vi arbejder i, og hans ovne, vi brænder i. Så det er bare efter mine skitser. Inkasigel har samarbejdet med gallerier i Aarhus, Gamle Lejre og Tønder, og så udstiller hun hvert år på Grænselandsudstillingen, der vises i Aabenraa i august, og som regel også i en by syd for grænsen. Til oktober 2020 der afsløres hendes nye kunstværk på Dueskolen i Flensborg.